300 Danish sentences, sentences 76 to 90, travel. How do I access the internet? Hvordan kommer jeg på internettet? Hvordan kommer jeg på internettet? Hvordan kommer jeg på internettet? You have to ask the reception. Du er nødt til at spørge receptionen. Du er nødt til at spørge receptionen. Du er nødt til at spørge receptionen. Where is the bathroom? Hvor er badeværelset? Hvor er badeværelset? Hvor er badeværelset? What time is my flight? Hvornår afgår mit fly? Hvornår afgår mit fly? Hvornår afgår mit fly? How much is the newspaper? Hvor meget koster avisen? Hvor meget koster avisen? Hvor meget koster avisen? It's 2 pounds. Den koster 2 pund. Den koster 2 pund. Den koster 2 pund. May I have something to drink? Kan jeg få noget at drikke? Kan jeg få noget at drikke? Kan jeg få noget at drikke? May I have something to eat? Kan jeg få noget at spise? Kan jeg få noget at spise? Kan jeg få noget at spise? I'm visiting my family. Jeg besøger min familie. Jeg besøger min familie. Jeg besøger min familie. Where does your family live? Hvor bor din familie? Hvor bor din familie? Hvor bor din familie? I'm staying at the Hilton Hotel. Jeg opholder mig på Hilton Hotellet. Jeg opholder mig på Hilton Hotellet. Jeg opholder mig på Hilton Hotellet.
Do you have a map? Har du et kort? Har du et kort? Har du et kort? Where is the currency exchange? Hvor er vekselkontoret? Hvor er vekselkontoret? Hvor er vekselkontoret? Where is the bus stop? Hvor er busstoppestedet? Hvor er busstoppestedet? Hvor er busstoppestedet? Walk this way. Gå denne vej. Gå denne vej. Gå denne vej. Hvordan kommer jeg på internettet? Hvordan kommer jeg på internettet? Du er nødt til at spørge receptionen. Du er nødt til at spørge receptionen. Hvor er badeværelset? Hvor er badeværelset? Hvornår afgår mit fly? Hvornår afgår mit fly? Hvor meget koster avisen? Hvor meget koster avisen? Den koster 2 pund. Den koster 2 pund. Kan jeg få noget at drikke? Kan jeg få noget at drikke? Kan jeg få noget at spise? Kan jeg få noget at spise? Jeg besøger min familie. Jeg besøger min familie. Hvor bor din familie? Hvor bor din familie? Jeg opholder mig på Hilton Hotellet. Jeg opholder mig på Hilton Hotellet. Har du et kort? Har du et kort? Hvor er vekselkontoret? Hvor er vekselkontoret? Hvor er busstoppestedet? Hvor er busstoppestedet? Gå denne vej. Gå denne vej.